Halløj og velkommen til den her lille video. Det bliver en meget kort video, og den bliver hurtigt redigeret, så hvis der er nogle små fejl i den, så undskylder jeg for det. Men jeg sidder lige nu, klokken er 12:30, og jeg skal til i gang med at redigere, og jeg skal op klokken 7. Så det er ikke meget tid, jeg har til det, hvis jeg skal op på arbejde. Så ja. Jeg er simpelthen lige har fødselsdag, mig nu, for vi skal spille ret sent. Vi tog lige et par games. Ja, vi tog faktisk en del. Vi døde off-spawn i mange af dem, og så gik det så lidt bedre sådan hen ad vejen. Men ja, det får jeg nogle clips af her, men vi får de clips både kønne ind i itemshoppen. En forsinket fødselsdagsgave måske, lige at bruge min kode, det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Men lad os komme til videoen. Alle spil, man kan ikke tabe, når man er fødselsdag. Men kønne, du ved godt, hvad det betyder, vi skal have på backbling, ikke? Åh, fødselsdagskane. Det er selvfølgelig rigtigt, det kan jeg godt se. Yay! Hvor fanden er den henne? Den er... Jeg kan ikke finde den der. Og jeg skal synge fødselsdagssang for dig. Gør du det? Ja. Åh. Spændende. Sådan er reglerne. Ja, okay. Jeg havde allerede fødselsdagsgaven på. Det har du altid haft, ikke? Næsten. Jo, jeg tror, at nogle gange så tager jeg den to, nogle gange så tager jeg den. I dag er det kønnes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Jeg sikrer sig en gave på sig, men han skal sejre med dig til chokolade og kager. Fødselsdagskage. Du er blevet et år, Kønne. Tillykke med det. Ja, det står også på kagen. Men så hvis vi... Nej. Så hvis vi lægger dem sammen, så er det faktisk blevet 2 år. Eller 11, hvis man sætter dem op på siden af hinanden. Kønne, sådan fungerer det. Nå, okay. Det er ikke reglerne. Okay, jo. Det er mig, der laver reglerne. Okay. Jeg har ikke mere. Okay, jeg står på afstand og skyder, så jeg... Ja, det er din jump rift, så er det vel. Jeg mistede min skud nu. Det var godt. Altid godt. Ja, det er faktisk meget godt. Han havde en fuld skjold. Og i dag er nogen her. Oh shit! Wow, jeg troede det var dig. Jeg troede det var dig. Nå. Så det andet bål. Jeg har taget på afstand med en sniper. Det står lidt skidt her, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor det nægte ud af det, men... Ej, hvad er det? What? Hey, det var det. Hey, lad os komme ind. Wait, that? Oh, fuck, der er en på mig. Der er egentlig på mig. Okay, what? Jeg troede... Åh, oh, der er også en der! Jeg troede, det var dig! Se det? Okay, what? Okay. Ja, der havde vi ikke så meget i den. Ej, der var mange. Jeg troede, det var dig, der var sådan af mig. Det var det ikke. Og han har fået en shotgun. Fuck. Du elsker at se det. Næh. Det kan jeg ikke. Hvad laver ham der? Jeg er i running. I det. Hvad er det, Hans? En laser fra skjold. Til 100 ja. Skin. Okay, han laser så mig ham den anden. Okay, den ene har ikke noget skjold, den anden ham ved jeg ikke. Ingen idé. Okay, de skal begge to. De er begge to shotgun. De er oppe begge to. Den smadrede en kist. Den smadrede en kist. Jeg skulle lige sige, at den droppede noget, men den smadrede bare en kist. Der er store skjold. Ja. What the heck? Kom bare lige godt over. Det vidste jeg ikke, den kunne. Han fik åbnet. Fuck, nu fjerde ud. Han hoppede, han lavede lige en joink, og hoppede han op og fik åbnet. Og der må man indrømme, at vi har sgu tabt 50-50'erne mere, end vi har vundet den. Det har vi. Og vi har nok ikke presset så meget. Nej. Lol. Wow, den opdagede først nu. Det var kun fordi, du lollede den selv, at jeg... Ja, præcis. Det går ikke så godt, det må vi sige. Hvor mange games har vi nået at spille, og vi har spillet i 20 minutter? Ja, vi har nået 30 games, mand. Ja, noget i den stil. Der er det, jeg prøver lige at skifte backblinge, sådan det der er galt nu. Det må du først om... Lige om 45 minutter. Okay, jeg skifter også. Der er en flyvende dino og en flyvende anker. Det er nice. Det er faktisk hacks. Hvad hedder den flyvende dino? En triceratops. Men den kan ikke flyve i... Nej, det kan den ikke. ...den gamle virkelighed, så? Nej, den gamle virkelighed. Nej, det kan den ikke. Det kan man sige. Ja. Don't take my kill. I want that kill. Thank you. Thank you. Der er flere nu. Der er stadig flere. I
Enemies in the house. Wait, er der mere endnu? Der er flere endnu. What the fuck? Der er mange mennesker. Fuck, der er mange mennesker i det ene lille hus der. Der er langt ned. Han er laser, han er her i hovedet. Hans mace er på afstand. Nice. Ah, fuck. Okay, hvordan er han død? Oh shit. Han er død. Nice. Der ligger et stort skjold derinde på ham, den første der. Det er faktisk meget godt ud her. Altså, det ligner ikke sådan, at der sådan nødvendigvis er to bål oven i hinanden. Det ligner bare sådan, at de har sådan bygget en bålsted, der er plads til to. Et 8-tal. Nej, et bålsted. Ja, men det er lavet et 8-tal. Ja, det er... Der er folk her. Okay, han er fået tur. Jeg ved ikke, hvordan han er. Holy tung. Der er også flere her. En nede. Nice, den er han oppe, tror jeg. Nej, hvor er han? Nej, han er hernede hos mig. Han er skaldet, han døde. Don't fuck with us, vi tog nærmest ikke noget skade. Nej, jeg blev ikke ramt. Jeg var ikke fuldt på pinden. Det var jo et godt overfaldsangreb, kan man sige. Problemet! Hush! En fødselsdagslag. Er det efter os? Der er nogen, der skyder træer ned. Nej. Han må ikke flygte. Hvad med Matt, der er low? Ham, den... Ja, den røde skin. Okay, ja, for det kan en, han er der. Han er røgnet i. Nej, det gør han ikke. Lad os bare skyde ned. Ja, og efter ham. Okay. Fik du ham den anden? Jo, nope. Men kanin. De har begge to af mig, tror jeg. Kanin er low. Der er en trap herinde. Han er laser for skjold. Er det ikke med skjold igen? Jeg kommer op. Og man i minis kunne godt beach. Han lå. Nice. Han har flere minis, okay. Han lander over os. Hvad laver han? Han lander direkte. Jeg har slået. Hvad er det gang igen? Hvordan er han ikke ud? Oh, jeg ved det ikke. Jeg har nokket ham. Jeg bliver nødt til at... What the fuck? Jeg er ikke rigtig med at holde ned i min box. Hvad fanden er det gang? Han er først sammen, ja. Hvordan skadede jeg ham? Hvordan skadede jeg ham på skjold? Det ved jeg ikke. Har jeg ikke et bog? Nej, det har jeg ikke. Nok den ene. Jeg nice. Du tog selv en beating. Bare ja, det gør. Men han er knocked. Bare han ikke kommer op igen, så er det fint. Jamen, det gør han ikke. Jeg har styr på hans mate. Han har skraldet på skjold. Nice. Very nice. Fødselsdag skal vi ind se nu, for det er, man skal bare ikke lige vise mig frem, at man er fødselsdag. Så jeg skal ikke backblinke på. Så bliver man taget. Ja, så kan jeg lige gøre sådan her, hvis jeg kan nå. Det nåede jeg ikke. Fuck. Eller bruge den der emoticon med den der fødselsdagskage. Har du set dem? Jeg rammer sådan en. Begge to er dræs. Jeg dræbte dem begge to med min... Ja, det er jo heldigt. Zap. Jeg har aldrig set det der zap. Prøv at se det. Ja, ja. Vent. Oh fuck. Okay. Jeg går og mærker ham den værste derude fra. Oh shit. Den er nok. Kom her, han er altså. Okay, han var lort. Masati? Den er en hernede mig. Han er nok. Det er absolut geklapt. Han ramte på lidt skjold. Han er laser, han er ikke meget lever. Men han går en twin kommer lyder til. Ja, men jeg prøver at finde noget. Han er low. Du er nok. Ja. Lige reload min SMG. Han er et, han er ikke meget lever, men han er healet selvfølgelig. Jeg har ikke. Ah, fuck, jeg kom bag. Okay.
Jeg har ikke rørt din ven. Jeg har ikke rørt din ven. Oh my god. Her kommer han lige pludselig bagfra mig, og så ser det bare skarum. Jeg går lidt mads. Skud måske. Ja. Yes, later. Han er nops. Nice. Hvordan går det? Og så førstede jeg. Åh, oh, fuck. Jeg har 150. Nice. Min kød. Ja. Han er knocked. Nice, der er en, der burde skyde mig. Afstand. Oh shit. Det er ikke afstand, det der. Ikke min. Noget dealer han. Ja. Yeah. Fucking first, man. Ja, det gjorde jeg, fordi jeg først havde hans mate, fordi det er her til okay. Sidst. Træde, okay. Der er et andet hold også. Du var. Og de skudde begge hos mig, eller hvad? Jeg følte, jeg blev laser af begge hold, ja. Det tror jeg også, du kan. Det, jeg tror, jeg kan blive tilfreds med, at jeg har 1 HP umiddelbart. Fordi det havde jeg ikke været. Han er skaldet. Okay, 40. Jeg tror, jeg ud på ham. Skader ham 40. Maiden over os. Han laser mig. Er du sindssyg, mand? Jeg blev sgu krabbens krabbe. Kommer ikke til at gøre noget forskel herop, men Nej, det gør det faktisk ikke. Wait, man er på moist herop. Nej, man er lige moist herop. Okay, nu går vi ind i næsten. This is the way. Han lige skaldede mig. Han fik mig. Hvordan fik han mig? Ja, det ved jeg heller ikke. Du løber for som en maniac, og der er bare en stik uden ham. What the fuck? Jeg tror, vi skal glade for, at det kan ramme. Fordi jeg havde 20 HP efterfølgende. Så... Jeg har en blå pump til dig. Og der også nogen... Nå, det er dig. Der er 105. Der er sidst 105. Var der kun én? Han har ramt, ja, han har ramt 20 liv. Ja, hvorfor prøver jeg ikke med efter ham med det samme? Der er hans ven. Okay, jeg fik ham. Jeg kan stadig bare overleve med den her minigun. På et tidspunkt dør jeg ved det, men lige nu der fungerer det. Men skal vi så ikke gå, hvis ikke vi har været i kamp? En dobbelt headshotter. Okay, what? Skal jeg bare flyve hovedet på dem? Ja, jeg kan lige stå lidt på afstand med den her granate launcher, så du kan bare hoppe op. Yeah, I'm hopping in hit. Oh, I'm in hit. Au, jeg hopper ikke. Jeg ramte 100. Det er nice. Low. Han har ramt, ja. Den ene, han har 1 HP. Ham tager jeg lige, okay. Okay, han første. Frederik WW. Okay, super, okay. Absolut, det er det. Og der er sådan en bounce pass, hvad fanden har du lavet? Det er ikke mig. Nå, okay. Very well done. Is it not me? Prøv lige bøvel. Peter O. Så må vi lige chokes plads, når jeg lige har brugt den. Jeg stinker lige dig. Må sjov at have liv. You mad. Det var ham, der dræbte os før! Var det? Eller ham, der dræbte mig før. Kan du grave lige mod zonen? Jeg kan nå helt nej. Jeg skal lige åbnes op sådan der. Okay. Håber vi. Ja, det er klart. Det er et langt rest. Det var en lang arm, du havde der. Ja. En laser for skjold. Lille skin er død. Nej, den anden, han er low. Han har brugt minis igen. Nice. Okay. Oh shit, jeg tror han var død. Det tror jeg også.
Den sløb her på vej. Ja, den får jeg nok ikke med i. Om det, altså det var til dig? Ja, det, jeg får den ikke med, tror jeg. Det skader den for meget, så. Jeg har to minis. Så samlede den bare lige, mens jeg lå. Hvorfor kan jeg samle? Jeg kunne samle den op, mens jeg lå. What the fuck? Det er heks. Jeg tror faktisk, du dræbte ham. Han døde selvfølgelig bare i stormen. Om den anden. Der, jeg hører nej, bare... jeg følte ham. Nå, det var det, jeg hørte, så tænkte jeg. Okay. Det... Da du sagde nej, så troede jeg, at du ja, jeg troede, du havde fået ham, for jeg så var han døde. Ja, så tænkte jeg... Ej, det er en miskommunikation. Ja. Det er jo minigun time, det her nu. Nej. It's never minigun time. Ah, okay. Det var det måske ikke. Men jeg havde ikke rigtig... Altså, ikke nok match til at kunne bælfejre ham der eller noget alligevel. Hvad hedder han? Nej, nej. Han er fuld af alt. Så. Ah, okay. Han prøvede så lige at skyde ind med en SMG for, på 30.000 meter. Ja. Yeah. Jeg tror, det bliver den, jeg holder på for i dag nu. Det er en ordning, Fraulein. Vi fik da lige et enkelt fødselsdags-win. En fødselsdag-win? Fødselsdags-win. Det er jo ikke så dårligt. Det er også forfærdeligt, hvis vi vandt nu, når du ikke har fødselsdag. Ja, det er også det. Det er derfor, det er en taktisk loss. Taktisk timeout. Ja, også det. Ja. Ja.